Carlsen Kids. Bøger til små læseheste. Du er lille Louis, og jeg er ret stor. Du har lange ben, og jeg har korte ører. Nej, det kan man ikke sige, men i hvert fald, så er der i hvert fald en masse ting, der er forskellige. Og det skal vi høre lidt om nu i bogen Totte er lille. Her kommer Totte af Lille af Gunilla Volle. Totte er lille, men Tottes far er stor. Totte er glad for sin bamse. Bamse er blød. Tottes bil er hård. Totte har en blå elefant. Den er tyk. Totte store bold er rund. Men dukken, som er så sjov at danse med, den er tynd. Tottes bog er flad. Totte har en kasse fuld af klodser. Når Totte vil bygge, hælder han klodserne ud. Så bliver kassen tom. Sommetider ramler klodserne sammen, når Totte vil bygge. Så bliver Totte sur. Men sommetider bliver klodserne stående. Så bliver Totte glad. Ude i sandkassen har Totte en skål med langt skaft. Og en lille skål med kort skaft. Begge skåle er gode at grave med. Totte graver længe i sandkassen. Sandet gør ham snavset. Men i badekarret bliver han ren Igen. Når Totte kommer op af badekarret, er han våd. Så tørrer han sig i håndklædet. Bamse har ikke været i bad, så den er tør. Nu får Totte varm grød med kold mælk. Æh, det skal gøre godt at få lidt mad. Når Totte begynder at spise, er han meget sulten. Når Totte holder op med at spise, er han midt. Om aftenen skal Totte i seng, selvom han er helt vågen. Men når mor har læst lidt i bogen for ham, bliver han meget søvnig. Shh, nu sover Totte og Bamse. De sover hele natten, men i morgen, når de vågner, er de friske igen. Ej, jeg kan godt forstå, at han er træt nu, Torte, oven på alt det, han skulle. Vi ses!